Goddag og rigtig hjertelig velkommen til. Vi står i køkkenet hernede på min restaurant Fit Bistro. Vi var lige kommet i gang igen med nogle gode madvideoer, synes jeg selv. Mad på 10 minutter. Der var lidt knas med formatet og så videre. I har disset mig totalt derude. Det må man også tage med. Fair nok. Nu er vi tilbage til fuldstændig safe choice. Og det er, at vi bare laver noget rigtig god mad fra A til Z. Fuldstændig fra bunden. Jeg tager jer med igennem hele vejen. Og i dag, der skal vi lave en fucking lækker rejerisotto. Husk nu, at der ligger alle opskrifter i linket lige nedenunder inde på min hjemmeside jakobjørsholm.dk. Og jeg tror, at vi er oppe på nogle 80 opskrifter eller sådan noget der nu. Og vi har lige lavet lidt om i formatet derinde, så jeg synes bare, at den er blevet kanon lækker, og det hele bare spiller derinde. Så hop lige ind og tjek alle vores opskrifter ud. Vi skal til at lave en af retterne fra vores nye menukort hernede på Fit Bistro. Vi har lavet den en lille smule mere simpel end den måde, vi laver den på hernede, sådan så I meget, meget nemt kan følge med derhjemme. Og det vi skal bruge, det er selvfølgelig nogle dejlige store tigerrejer. Og så har vi risotto-risene, og så kommer der en masse grønt, og vi kommer til at køre en lille smule safran i. Og du kan sagtens lave noget safran, men det løfter den altså lige et ekstra level. Så det kommer vi til at gøre her i vores opskrift. Men det første vi skal gøre, det er, at vi lige skal marinere de her rejer. Det kan du med fordel gøre dagen før, men vi starter af med det samme. Godt, noget olivenolie. Så tager vi et enkelt fed hvidløg. Og lige river eller presser, eller hvad du har lyst til derhjemme. Og løgpulver. Lidt sillerisalt. Og igen, har du ikke de her tørkrydderier derhjemme, så freestyler du bare lidt. Lidt paprika. Det er også vigtigt, det synes jeg giver en god farve. Og til sidst også lidt tørret hvidløgspulver. Timian. Og igen, optimalt, så står den her selvfølgelig lige og hygger sig i hvert fald en times tid inde på køl. Inden vi begynder at starte af, så det virkelig får absorberet alt den her lækre smag. Kører vi lige panden op på fuld drøn, så starter vi de her tigerrejer af, og så stiller vi dem lige en tur til siden, og så kommer alt det lækre guft, det kommer altså til ligesom at give en god identitet til retten, at det kommer til at få selvfølgelig noget smag fra tigerrejerne, men også fra alt den her lækre marinade, som vi har lagt i. Så går vi lige ned for varmen, imens vi begynder at snitte en masse grønt, som kommer til at blive basen for den her risotto. Det er jo selvfølgelig også sagtens at snitte på forhånd, så du bare kan køre direkte, så behøver du selvfølgelig ikke at skrue ned på panden herovre. Det er alle rejerne, som kører vi herovre. Og alt det her lækre, lækre guf, det kommer altså til at give en fuldstændig fantastisk identitet til retten. Det kommer til at give alt den her smag fra tigerrejerne, og så den her fantastiske marinade. Ja, vi tager sgu bare sådan en enkelt skalotteløg. Hvidløgne. Og i risottoen, der vil jeg gerne have, det er nogenlunde groft. Og så tager vi noget butternut squash. Og det gør altså ikke noget, der er en masse der, der lige brænder en lille smule fast i panden. Fordi lige snart vi deglaser her om 10 minutter eller sådan noget med den hvidvin, så kommer vi altså til at trække alt smagen ud af panden igen. Og det bliver lækkert. Tager vi bare, lad os bare tage sådan en lille del butternut squash. Har du ikke det tilgængeligt, så er græskar helt fint, eller gulerødder kan du også sagtens bruge. Og det kører vi også herned. Så laver vi samme øvelse med en kartoffel. Sådan der. Giver den er været et enkelt forslag, det er vist også mere end rigeligt. Så kører vi bare lige den grønne del. Kører vi også en tur ned i. Så skal vi til at smide risotto-ris i. Nå, og de her risotto-ris, dem vil vi gerne give en rigtig dejlig hård stegning. Lige så snart man giver dem sådan en rigtig hård stegning direkte på panden, uden noget væske, så kommer der sådan en helt nødet smag frem i dem, og det vil vi gerne have ud af dem, inden vi begynder at deglaze panden med lidt hvidvin. Så kører vi altså noget af det, jeg tror faktisk, det er verdens dyreste krydderi, men man bruger altså også så afsindigt lidt af det. Og det kommer til at give en fantastisk smag og en helt unik farve. Så tager vi lidt chia-tomater. Dem tager vi bare halvere. Nå, som I kan se her i baggrunden, der har vi altså sat lidt vand over. Det kommer vi til at røre op med noget koncentreret grøntsagsfond. Det er selvfølgelig endnu bedre, hvis du laver din egen grøntsagsfond derhjemme. Det gør vi også hernede, men det er meget, meget nemt. Bare lige at vippe sådan et stykke i med lidt vand. Og derefter så kommer vi altså til at køre det over i risottoen, efter vi har deglaset med hvidvinen. Og det er meget, meget, meget vigtigt,
at vandet herover, at det er varmt, når vi putter det ned i. Så hvis vi putter noget koldt vand direkte ned i sådan en risotto her, så kommer det altså til at køle hele panden ned, og det kommer til at blive overtilberedt udenpå, altså risen, og kommer til at være oftest rå indeni. Og det går selvfølgelig ikke, så derfor er der altid varmt vand i. Så kører vi lidt god hvidvin i. Sådan 1,5-2 dl. Og vi kan se, at hvidvinen den er ved at være kogt helt ned. Så vi tager noget grøntsagsfond. Og den her grøntsagsfond, som vi bruger her, den er altså ikke saltet, så derfor der kommer vi en hel del salt i risottoen også. Hvis du bruger en bouillonterning derhjemme, bruger en 2-3 af dem og opløser med vandet, de er super, super salt, så der skal du selvfølgelig lige vente med at smage den til med salten. En lille smule af gangen. Der skal smages på den hele tiden. Man skal hele tiden være over risene. Du kan ikke bare sætte den over, og så lige stille dig til siden et par minutter. En risotto, der skal du simpelthen bare konsekvent være der hele tiden. Og hele tiden gå og hygge og kæle om den. Og hver gang vi koger det her vand ned, så kører vi en lille smule mere væske i. Og imens den står og koger derovre, så kan vi lige gøre de sidste ting klar til at smage den til. Lidt af det resterende timian, vi har. Og sådan med at lave risotto, det er altså også bare en proces, man ikke kan fremskynde. Det tager den tid, det tager. Det vil det altid gøre. Ligegyldigt hvor meget du prøver, så tager det altså bare den tid, det tager. Fin hakket persille. Eller groft hakket persille bliver nok nærmere det her. Noget af det vigtige med sådan noget som f.eks. kartoflerne og den her butternut squash, vi har brugt, det er selvfølgelig, at man ikke laver det i alt for store tern, fordi så når det altså ikke at blive tilberedt på samme tid som de her ris. Ja, vi mangler godt noget salt derfra. Vi kan godt køle lidt citronsaft, bare sådan en halv citron. Og hvis der er sådan lidt god juice, der har lagt sig fra rejerne, så kører vi selvfølgelig også det i. Ja, nu havde vi allerede noget revet parmesan, så det behøver ikke at stå og gøre for en video. Men resten, der skal i, det er simpelthen... Ej, det var et dårligt klip, det der. Det var bare lige at blære, som at du havde en stor ost. Ja. Det skal vi ikke bruge. Vi har det revet herovre. Og det skal altså bare i til, ja, når der mangler 10% af de her ris. Lige her, en sidste gang væske, og så tror jeg, vi kan begynde at køre en masse dejlig ost i. Og hvis du ikke er vant til at stå og lave den helt dyre her, så er du selvfølgelig bare i gang med en dejskraber. Der behøver man altså ikke så mange skills. Så kan vi passende begynde at køre timian, og en lille håndfuld persille, og en ordentlig røvfuld, dejlig, god parmesanost. Du kan bruge alle mulige slags oste. Så længe det er en hård modnet ost, så synes jeg egentlig, så er der et frit slag, hvad det er, du er til. Mere ost, det kan den altid klare. Så har vi altså også ved at være der med konsistensen. Altså, den her risotto kommer til at have så meget varme. Men hvis du gerne vil genopvarme tirsdagen, så er det altså nu, du lige tør dem ind i ovnen 2 minutter. Og ellers så kører vi dem bare på bagefter, så når de skulle få så meget varme på sådan en risotto her. Og det er så vigtigt, at vi smager til med noget parmesanost, fordi den har simpelthen rigtig, rigtig højt saltindhold, sådan en her. Så når vi lige har puttet, ja, et par 100 gram dejlig revet ost i, så får den altså en helt anden profil, den er ret. Så begynder den altså at have en konsistens, der er lækker. Så spiller det sig nu. Skal vi anrette? Risotto til hele familien, eller i mit tilfælde, p-mad til hele personalet, det er også næsten det samme. Det var fucking godt der. Så bliver det flot. Så skal vi lige høre, om det gør noget. Sådan. Det rejer risotto stort set, som vi har den på restauranten. Ja. Så har du bare kunne lide den. Ligner det jo meget godt. Ja. Spiller det? Spiller Max. Udkendt og tip. Sådan. Mm. Der er også lavet med kartoffel. Mm. Det smager sindssygt godt. Ja. Nå. Fedt, I gør os med. Husk at lægge opskrift lige nedenunder. Husk at skrive, hvis der er nogle opskrifter, du gerne vil se os lave. Og
Ellers bare tak for den gang. Velbekomme. Velbekomme. Ses.